Hej Chris. Hey Chris. Vi har valgt Henri Matisse og portræt af Madame Matisse, den grønne stribe fra 1905. Yes. Ja, Og vi har valgt at lave en Panofsky-analyse af værket. præcis. Okay. Det skal lige nævnes først, at Matisse, han maler meget ud for det princip, at maleriet skal være en fest for øjet, og derfor maler han dem ikke realistisk, men mere sanselige. Yes. Og billedet her henter en stor del af sin styrke for så meget geometriske former og hans meget stærke brug af farver her, som er med til at give billedet en dybde. Ja. ja, så den prækonografiske, det er en kvinde, det kan man da sagtens se. Ja tak. Det er en kvinde, og hun har sort hår, eller faktisk lidt blåligt hår. Hun er delt op i ansigtet i 2 farver, mellem gul og let rød. Hun har meget stærke røde læber. Så har hun en lille smule lilla, men primært rød kjortel på med en turkis eller let grønlig krave. Hvilket giver en god kontrast til det rødlige, også giver en sammenhæng mellem farverne. Hun har den her grønne stribe ned imellem ansigtet, og den grønne farve kan jo både på den ene side symbolisere lyst, eller ikke lyst, men lykke, eller håb, eller måske i det her tilfælde misundelse. Ja. Den røde farve derimod symboliserer begær, eller lyst, eller bare generelt kærlighed, mens den lilla farve kan til dels symbolisere noget royalt, noget unikt, noget værdifuldt. Kontrasterne her foregår i for eksempel den blå-gule kontrast, der ligger her, eller det var egentlig bare Okay. Vi har gjort 2 sekunder. eller også kan det eller også er der er skygger og lys i billedet. Det ene ses her med den mørkegrå, hvor der bliver leget i stedet for med skygger, så bliver der leget med farverne, som giver en dybde. Den kolde farve selvfølgelig også føles også som længere tilbage i billedet end den varme, som træder frem. Lyset fungerer også heroppe om bag ved hendes hoved, så det giver ligesom en dynamisk struktur. Godt ord. Okay, ja. Og så har vi valgt at tolke lidt på billedet. Ja, her det er forskelligt. Ja, til den økonologiske. Og vi fortolker, at den grønne farve betyder misundelse. Præcis, hvilket vil give god mening nu, når hun har en meget kendt kunstner som mand. Ja. Så mange måske er misundelige. Ja, så mange måske er misundelige på hende. Eller hun er misundelig på hans. Det kunne det også være. I hvert fald misundelsen optager en stor del af hendes liv. Ja. Og man kan også se her, at misundelsen her fylder den her del af billedet, som hun ligesom vælger at kigge væk fra. Men den splitter hende samtidig lidt og er stadig lidt en del af hende. Ja. Men hun prøver mere at kigge mod de mere positive ting i hendes liv, som kærlighed og begær og lyst her, de varme farver. Nemlig. Ja, det var det.